kan jeg male dit billede. Træet med svøbte kåbe, juni ved min side. Her kommer tog med et sangblad til træet. Nu skal vi synge stærse grønne sange. Det samme spejl jeg gik på sidst. Det er andre vande, yeah. Her løber kilden med et sangblad til træet. Nu skal vi synge det blå sange. Her løber kilden sangblad til himmel. Nu skal vi synge dyb blå sange. Er det derfor, du er bange for at bygge bror? På en jord.
Tusind tak. Det er virkelig dejligt at spille for jer. Det er virkelig fantastisk at være ude og spille igen. Det er virkelig alt for lang tid siden. Og dejligt, at I også er kommet. Selvom vi lige ved et øjeblik faktisk var ved at være bange for, om der overhovedet ville blive nogen koncert. Men det er godt, det kan lykkes på den her måde. Vi er i gang med sådan lidt at udgive nogle forskellige numre. Vi er i gang med at udgive nogle singler, fordi vi på et eller andet tidspunkt, forhåbentlig i starten af 2021, udgav et album, som hedder Fjorden. Det har ligget klar et stykke tid. Og ja, fra den første, det første track, der blev udgivet, det hed Hvilket er ensomhed. Og det prøver vi at spille nu. Jeg skal bare lige have stemt, kan jeg høre. Ja, vi sætter vores fjorden på tryk snart, så der kommer nogle vinylplader, og sådan skal udgives næste år. Ja. Nu kommer Vildgade Ensomhed. Unge meloner kort
stærke i dagen og hvilket ensomhed. Vi har også udgivet et andet track for nylig. Det hedder Under Du Nu. Og det er Alexander, der rapper. Synger. Ja,
det er en mærkelig tid, vi lever i. Det er sådan... Ja... Det har det egentlig hele tiden været, også sådan før alt det her coronakrise. Så det vores sange, de bliver bare mere med et aktuelle, hvis man kan sige det. Vi prøver ligesom at finde en mening i alt det her. Og ja, i hvert fald som en aften, som i aften, så synes jeg, at der er noget, der giver mening, og noget, der falder på plads, fordi vi trods alt kan sidde her, og vi spiller musik. Og musik skal der også være plads til. Ja. Og vi vil gerne spille flere nye sange. Næste sang hedder noget andet. Altså, det hedder den. Og så har vi spejlet. Det kan godt være, at I kan lukke os til at spille flere sange efter det, men nu må lige også passe tiden og sådan noget i disse tider. Spiller aftens officielt sidste nummer. Det hedder Spejlet. Og det er også fra en plade, der kommer snart, forhåbentlig. Spejlet.
kaffe. Sing my, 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 s
Tusind tak. Det var fandme fedt.